I tænker nok, hvorfor kører rundt i sådan en her bil? Det er for grund af, at jeg er rig. Jeg har 900 kroner. Altså lige dernede i hjørnet. 900. Ikke? Jeg har brugt 4 millioner på det lort. Altså, giv mig dog penge tilbage, kvindemenneske. Hey, det her er lige at komme. Der er medarbejderen. Lige bøjer. Altså, kvindemenneske, giv mig mine penge tilbage på det lort. Altså, jeg har givet jer at betale 4 millioner på det lort. Jeg troede så kraftigt med, hvor den kørte over 1000. Men din lortebil, den virker fandme ikke. Det er bare sådan en skrotbunke lort. Okay? Giv mig mine penge tilbage. Nu vil jeg give dig en flad.